Nede langs med vandkanten er der tidligere blevet klippet nogle havtorne ned. Og det gør altså, at de er forbandet svære at få op nu. Fordi der er en stub, som står helt nede i jordoverfladen. Og så er nogle sideskud, som knækker af, når man prøver. Så jo, det hjælper lidt at trække op med træoptrækkeren, men tit så knækker det af, så man er nødt til at give en ordentlig skalle med en spade også, for overhovedet at få noget med op. Du, der knækkede den vist af. Der smadrer i tæerne. Det er altid en god idé at samarbejde med en extractigator og en spade på samme tid, for når roden kommer med op, som den jo gør, hvis det er godt, så kan man hjælpe den på vej, så den ikke knækker af et stykke ude af rodforløbet. Men når man lige får lirket jorden løs, så man kan være heldig at få en lang streng hævet op. Hør, der kunne man høre det knækket af igen, det er skidt. Men nu bliver den så gravet op. Og så kan man være heldig at få fat med extractigatoren eller rodoptrækkeren i en rodstump, og så kan det være, at man alligevel kan få et godt stykke med op. For ellers, så sker der bare det, den skyder igen på den forbandede rod. Men nu lyder det, som om der kommer noget. Nej, kom ikke helt op, men. Så tager vi den lige med spaden. Det virker som et kæmpe arbejde for en lille bitte plante. Men når man tænker på, hvor stor den plante ville være, hvis den havde bare stået og vokset frit videre, så må man også forestille sig, at der er et temmelig stort rodnet. Og det fortsætter jo. Man kan se, den stump rod der, den går faktisk videre hen til den plante, som står lige ved siden af. De er forbundet rodmæssigt. Så der er lidt at tage fat på. Så det er dejligt. Så kan vi komme igen til næste år og til næste år igen. Vi plejer at være rigtig glade for det, vi der kommer her.